Det var den perfekte dag at sidde på altanen og tegne fugle, spise druer og drikke juice. Peter havde set mange fugle, men ikke nogen med sådan en på. Fuglen havde set mange dyr, men ikke nogen, der gjorde det der. Han agtede ikke at flytte sig, før han havde fundet ud af, hvad Peter var for dyr. Peter, vær nu forsigtig derude. En kunstners liv er fuld af hårde slag. Hey, det er din hidtil bedste fugl. Nå, ringen. Ja, det betyder, at det er en brevdue. Det er en speciel slags due, som altid finder hjem. Ah, vent lidt. Bare fordi den er vendt tilbage hertil, betyder det ikke, at det her er dens hjem. Brevduer har nogle særlige hjem. Oh, der er pizzaen. Håndvask. Lød jeg den stå åben? Vi skulle jo nødig have, at den due flyver ind. Har du vasket dine hænder? Vask dem grundigt. I går var der græs i smøret, da du rakte mig det. Peter? Oh, du vil gerne være i fred. Hvor er det pizzahjul nu henne? Oh! Oh, jeg tænkte nok, den ville snige sig ind. Okay, du åbner døren, så fanger jeg den. Peter, den skal hjem til sig selv. Det her er bare ikke noget godt hjem for duer. Hvis det var sådan, det var, så måtte Peter jo sørge for, at deres hjem blev et godt hjem for duer. Det krævede visse undersøgelser. Duen havde truffet sit valg. Der var kun én logisk måde for Peter at få et træ derop på. Han var nødt til at bygge et. Piberenser træet så fint ud. Men et træ skal være større.